Der har det vist lavet, eller så har det. Det er vist det. Det er en hestebil. Ja, Lise eller Lise eller sådan Til 9 eller 10 eller... Louise er det? Nej. Hun har sådan en kæmpe hvide skimmelagtige. Hvad du skrevet op så, eller Hun overvejet? har Nej. købt overvejet. Jeg er rundt og kigge lidt, hvor der er muligheder. Som de lige har startet op, fordi det bliver Og solgt. det koster 4.000. Det er fordi, de skal gå træmidler, og de har en påhæng her med. Og så kommer de i skriftmaskinen. Ja, den er Jeg elsker det. Men så får du... Men der er jo nogle af dem, der tænker lidt. Men er der meget på rundt på den her? Og det kan man altså vælge. Men det er Nede. Det kan jeg sige, der er, men du er nødt til at skal op på skolen og høre, hvordan status er på lige 14-15. Det ved vi ikke her. Nej. Det kan vi lige prøve at spørge om, hvordan Ja. Altså, man kan altid anbefale, at det skrevet op. Det koster ikke noget at betale af. Det er først så året inden, man skal indbetale depositum. Ja, Så lige kan nok. man bare sige, at man ikke lyst til at Ja. have arbejdsplads alligevel. Ja, Hvis det er. det er nok en god idé. Der er i hvert fald have lange ventelister. Det Jeg er kan ikke finde ud af de der numre der. Det kan du ikke, men det Men i mærker, år, der fordi de udvidede vi nyere. linjen, så vi nu De har er faktisk 2 dårligere, linjer, end så der de fik ældre. Er det fordi, I får det her, så I har mere plads og sådan noget til flere, eller? Jamen jo også fordi vi har mulighederne og faciliteterne til egentlig at kunne, så vi har 2 parallellinjer, vi Ja, kører. ja. Så på den måde har vi valgt, og vi havde Det kunne jeg selv. Nå, okay. Ja. og så kan man sige, så er det jo lidt fjollet, ikke, når vi har faciliteter og muligheden for det, ikke? Og Det tror jeg ikke. Det tror jeg heller ikke. Undskyld. Det er jo bare lidt svært at undgå. Ja. Så man kan godt fornemme, at du både springer og tuder. Der er godt nok flere heste, hvor jeg sådan tænker, hvorfor smækker I ikke en undertrøje på jeres heste? så er det springeleven, der er springeleven og Kraldskulder der. dressureleven. Er det delt op? Eller? Jeg har prøvet at gøre det med min, og give undertrøje på, men det hjælper ikke. Det har i hvert fald ikke hjulpet på min. Jeg har bare selv, det har hjulpet på alle mine. Men jeg har også prøvet, jeg synes det er underligt, men hun døjer slet ikke med det i år næsten. Kan du Så. godt filme gennem ugen? Er det ikke det, Louise? Ja, det bliver ikke sådan helt fantastisk, men Leica, Hvorfor fuck siger du, at du filmer? Ej, hvor pinligt. Og så Hvad? kan vi mixe med det undervejs. Nå. Men slet en viden Ja. Men hvad hedder det? Det er jo bare sådan jul. Så er det ham, der Det var fordi, at da jeg gik ud og filmede, så blev Leica ikke så, eller så blev hun træls. man ligesom kan lave en gummerarbejde. Men nu gik hun fint nok igen. Hun kan simpelthen ikke komme ind til stedet. Nej, det tror jeg ikke. Så har vi jo så 2x3 linjefast-team, hvor man Ja, så må du sætte for, når jeg kommer ind. Ja, Som ikke det tog kun 20 sekunder. Og så er der en praktisk, så er der en, der er syg, og så er Ja, jeg ligner sådan en indianerpige, gør jeg ikke? Det skal du have på fredag. som en krøller. Ja. Det tror jeg. Jeg var faktisk også lavet krøller til det. Jeg har tænkt lidt på, hvad er fordelen ved at sætte glidesejler, eller hvad det er, militær på? Kun lige at støtte den, så den ikke kan slå helt op. Jamen, hvad er fordelen ved, at hun har sat den i jorden, så for at sætte den ned mellem benene? Det er jo bare, Hvor langt dybt hun vil have. Jeg laver gymnastikspringning, eller... Hvad der nu er. Nå, At hun har sat den på ydersiden af forbenene. Det er faktisk lidt bedre. Hvis du har den dernede, så kan du virkelig tvinge den ned. Hvis du har den der, så tvinger du den lige så meget ned. Ja. Ej, men du har den knap så dybt jo. Ja, men du tvinger den lige meget ned. Jo, men den ligger ikke så dybt, som hvis du tager den ned under forbenene. Nej,